Så jeg vil bevise, hvordan vi kan finde, jeg vil vise, hvordan at længden af vektor A i anden er lige med vektor A gange vektor A, hvor jeg først vil skrive vektor A gange vektor A, som er frikpunktsformlen, så man skal skrive den, så de er lige med vektorkoordinaterne gange vektorkoordinaterne, som er A1, og så A2, og så det gange med A1 igen, og så A2. Og det er lige med, når vi ganger det, så er det lige med A1 i anden, og så det plus A2 i anden. Og for at vise det på en trekant. Vi viste det ved, at vi tegner vores vektor A, og så kan vi ligesom lave der, hvor vi ligesom kan skrive koordinaterne på, så vi kan skrive sådan her. Som ligesom viser koordinaterne på vektor A. Og så kan vi bruge Pythagoras læresætning om A i anden plus B i anden er lige med C i anden, ved så at sige, at vi tager A1 og A1 i anden plus A2 i anden er lige med længden af vektor A i anden. Yes. Ja, vi skal udregne længden af vektor A minus vektor B i anden, hvad det giver. Så vi starter med at bruge første kvadratsætning, hvor vi så siger vektor A minus vektor B gange, og så vektor A igen minus vektor B. Og når vi har med kvadratsætning at gøre, så ved vi, hvad det giver, fordi så giver det nemlig A gange A, og så minus, fordi vi har minus i parentesen, og så er det 2 gange A gange B. Og så har vi så plus B, vektor B gange vektor B. Og det her kan vi så omskrive lidt, så det giver, så vi har vektor A i anden plus, det var længden. Skal jeg skrive længden? Okay, 2 til. Det må vi bare ikke klippe. Det kan vi så skrive lidt anderledes end det her op, så vi kan skrive, at det er lige med længden af vektor A, og så i anden, og så kan vi så pludselig det sammen med vektor B gange vektor B, som giver længden af vektor B i anden, og så minuser vi det så med de 2 gange vektor A gange vektor B. Yes. Og grunden til, at vi ved, at der skal stå længden af vektor A i anden, og det giver A gange vektor A, det ved vi, fordi det er det, vi har regnet ud i vores forrige bevis. Jeps. Men vi har fået det her udtryk nu, og dermed kan vi så skrive, at vektor A minus vektor B i anden, at det svarer til længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 gange vektor A gange vektor B. At det er lige med hinanden. Så man kan sige, at det her er et kortere udtryk, men det kan også blive det her ord. Så i forrige ligning, der har vi fundet ud af, at længden af vektor A minus vektor B opløftet i anden er det samme som den her lange funktion over på den anden side. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi har vektor A, længden A i anden plus længden af B i anden minus det dobbelte af differencevektoren. Så det vores opgave er nu, det er så at isolere A gange B herovre på den anden side. Så det vi har gjort fra den ene linje til den anden linje, det er at vi har taget 2 gange A gange B, og så puttet den over på den anden side, så at vi har plusset den ind på den anden side af ligningen. Så vi siger 2 gange længden A gange B plus differencevektoren i anden er lige med længden af A i anden plus B i anden. Så det vores opgave er nu, det er at vi skal få fjernet differencevektoren i anden. Og det gør vi nu ved at når der står plus foran, så tager vi simpelthen den her, og så minuser vi på den ene led,
Og hvis man skal minus på den ene led, så skal man også minus på den anden led. Og det er det, vi har gjort fra den ene linje til den anden. Så vi har minuset på den ene side, og så har vi minuset på den anden side. Så har vi fået fjernet længden a gange b enden. Så nu har vi så kun det her tilbage. Så vi har længden a gange b er lige med det lange formel, vi havde fra før af. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal få fjernet det her total fra den ene side. Og det vi så gør, når der står 2 gange, så gør vi bare det omvendte. Så det betyder, at vi dividerer med 2 på begge sider. Så vi tager den her lange formel, dividerer med 2, og så har vi også divideret med 2 på den ene side. Og så har vi så kun længden a gange b er lige med den lange formel her. Yes. Så det sidste her, så har vi kun vektor a gange b er lige med den lange formel på den anden Så side. vi vil gerne vise, at vektor A er lige med, eller har koordinaterne længden af vektor A og 0, og at vektor B er lige med længden af vektor B gange med cosinus til v og sinus til v. Og vi starter med at tegne en vektor, som bliver vores vektor A, og så tegner vi en anden vektor, som er vores vektor B. Og så vil vi ligesom gerne lave et koordinatsystem, hvor vi ligesom vinkler den, så den går i forlængelse af A. Det kan vi gøre ved at gøre sådan her. Og så er det så, at vi kan bevise, at vektor A har koordinaterne længden af vektor A, som vi har her, og så er den ved 0. Og når vi så skal finde, ud af det med vektor B, så er det, at vi ligesom kan lave den her vinkel. Og så tegner vi lige en enhedscirkel. Ja, fri stof. Så det vi har her, det beskriver kun vores enhedsvektor, og hvilken retning den har, også hvilken retning vores vektor B har, men vi skal have længden på. Og det gør vi ved at gange med længden af vektor B. Og det skal vi så, for at gange med, så skal man gange i begge sådan, ja, med begge, så man skriver det op sådan her. Vektor B gange, og længden af vektor B gange med cosinus til v, og længden af vektor B gange med sinus til v. Ja. Så tegner vi vores enhedsvektor, som går her, og den er jo på 1. Og så når vi gerne vil finde, koordinaterne for den, så ved vi, at det er cosinus til v her, og sinus til v. Og derfor så kan den kan så skrives op som cosinus til v. Det kan være for vores enhedsvektor, men vi vil jo gerne finde vores vektor B. Og det vi så gør, det er at vent lige. Og det her, det så er lige med vektor B. Så ganger vi de her 2 led, og så pludser vi det med de her 2, hvor vi også ganger. Sådan der. Alligevel længden A gange B, B-vektoren, cosinus til vinklen, og så pludser vi det med det øverste her, som er 0 gange B-vektoren gange sinus. Og det er sinus af vinklen. Og det var svært. Jeps. Og så har vi prækproduktet, som vi regnede ud før, for vektor A og vektor B. Og det er så formen, eller linjen her fra før. Ja, og først så kan vi så sige, at vi skal have isoleret cosinus til v. Og ja, vi kan først starte med at lige at skrive det op sådan her. Og så kan vi egentlig bare skrive vektor A gange længden af vektor B, det var også længden af vektor A der, gange cosinus til v. Og så kan vi bare sige, at det her, det er plus 0. Så det går faktisk ud, fordi det her 0 gange det her over, det giver bare 0. Så det har vi faktisk fjernet. Ja. Og så mangler vi egentlig bare at fjerne det her.
Så derfor så dividerer vi det over på den anden side. Og det gør vi, så vi får det fjernet her. Så vi siger sådan her. Så de går ud med hinanden, og så dividerer vi det over på den anden side. Fordi vi har også gjort det her. Så nu har vi længden af vektor A stående gange længden af vektor B stående herunder. Og så har vi faktisk egentlig isoleret det, så der nu står, at vektor A gange vektor B divideret med længden af vektor A gange længden af vektor B, det er lige med cosinus til D. Yes. Og grunden til, at vi ved, at der skal stå længden af vektor A i anden, og det giver A gange vektor A, det ved vi, fordi det er det, vi har regnet ud i vores forrige bevis. Jeps. Men vi har fået det her udtryk nu, og dermed kan vi så skrive, at vektor A minus vektor B i anden, at det svarer til længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 gange vektor A gange vektor B. At det er lige med hinanden. Så man kan sige, at det her er et kortere udtryk, men det kan også blive det her ord. Nu vil vi gerne isolere V, som er vinklen, og det gør vi ved at tage, at vi skal fjerne cosinus. Og det gør vi ligesom ved at gøre det modsatte, og så er det, at man tager cosinus og minus første. Så når vi gør det, så så går, det er ligesom, så går det ligesom ud med hinanden, og så står der bare V tilbage. Nu vil vi gerne isolere V, som er vinklen, og det gør vi ved at tage, at vi skal fjerne cosinus. Og det gør vi ligesom ved at gøre det modsatte, og så er det, at man tager cosinus og minus første. Så når vi gør det, så så går, det er ligesom, så går det ligesom ud med hinanden, og så står der bare V tilbage. Nu vil vi gerne isolere